Jeg vil ikke have, at du bokser den kamp. Lægerne siger, at det ikke har noget med boksning at gøre. Du er en idiot. Og du er dejlig. Men hvis min kone ser sammen, så bliver jeg nødt til at sige, at du har bortført mig mod min vilje. Ja, gør du det. Jeg siger simpelthen, at du kom ind og nappede mig, mens jeg lå i koma. Det var et tegn, Jørgen. Din meningitis. Det var et tegn fra vor herre. Du er da ikke religiøs. Jamen, jeg kan da kende et tegn fra Gud, når jeg ser det. Også aflevere pelsen igen. Har du købt en pels? Glem det. Søren har været i slåskamp i skolen. Han har ikke talt med mig om det. Man er i koma i 2 minutter, så køber du en pels. Må selv for varm. Vi kan forhold til den, hvis jeg tager kampen. Jeg vil ikke have den pels. Vi sælger huset og flytter ind og mindre. Og vi sælger bilen. Vi beholder børnene, ikke? Du skal ikke lave sjov med det her. Der er ikke nogen, der vil sige noget, hvis du trækker dig fra kampen. Du har lige været i koma.